Okay. Det her, det er Survivor'en i de tre versioner, der findes. Version 1, 2 og 3. Og det her, det er Stadium Truck-modellen. Og jeg tænkte egentlig, jeg lige ville forklare en lille smule om forskellen på de tre versioner af Survivor'en, altså version 1, 2 og 3. Fordi at hvis man har en version 2 og kommer til at købe nogle af version 1-reserven, så passer de ikke. Eller hvis man har version 2 og køber nogle af version 3-reserven, så passer de ikke. Så man skal lige sørge for at finde de rigtige dele. Og i den her video skal jeg nok forklare, hvordan du gør det. Lad mig starte med at sige, at versionen har intet at gøre med farven, så man kan få en version 1, 2 og 3, både i grøn, blå og orange. Og de kan være en smule svære at se forskel på de her tre versioner. Men i den her video skal jeg nok lige vise dig, hvor du kan gå i detaljer og finde ud af præcis, hvilken version af Survivor'en du har. Lad os starte med den allerførste version af Survivor'en, version 1. Det her, hvis I undrer jer forresten, er Sebastian, han er erhvervspraktikant i den her uge. Det her, det er den allerførste version af Survivor'en. Og den kommer med sådan en blå motorkøler og et rødt stik heroppe ved batteriet. Og batterierne er sådan nogle lidt mindre 850 mAh batterier. Så man kan se det ret tydeligt, når man kigger ind i batteriporten, at der er sådan en monteret sådan en væg, hvor batteriet så passer ind i. Så version 1 kom med de her lidt mindre 850 mAh versioner, batterier. Og en blå motorkøler, den har en anden servo og en anden farvelator end de nyere versioner. Alle reservedelene, altså plastikdelene fra version 1 og version 2, passer overens. Den eneste forskel på de her to biler er chassiset, altså der hvor man sætter batterierne ind i, og så er det elektronikken. Så man kan godt bygge en version 1 om til en version 2 ved at montere et andet chassis. Jeg håber ikke, det var alt for forvirrende. Altså version 1, blå motorkøler. Alle plastikreserverne er det samme som version 2, undtagen selve bundpladen. Lad os lige tage et kig på version 2'eren herovre, fordi der skete ret meget, man kan se med øjnene fra version 1 til version 2. Det første, man kan se, det kan være, at du lige kan holde den her, Sebastian. Det første, man kan se, det er, at der sidder en strips her, den skal ikke være der. Men det første, man kan se, det er, at motorkøleren er skiftet fra at være blå til at være sort. Og så er der kommet en anden elektronikboks, der er kommet sådan en kølerib på, sådan en sølvfarvet kølerib. Så er servoen faktisk også skiftet. Men der, hvor der virkelig skete noget, det var, at batteriporten har indbelaget om. Så det er sådan en stor 1500 mAh batteri, der skal i. Så der har du lige pludselig fået meget længere køretid, og det er rigtig fedt. Og det igen, alle plastikdelene, ja, så på nær chassiset, hvor man kan se de to chassiser forskellige, er faktisk en på version 1 og 2. Det er kun bundpladen der, hvor man stikker batterierne ind, som er forskellig. Så det, der er lavet om fra version 1 til version 2, er hovedsageligt elektronikken, ikke? Så hvis man knækker en bærearm, eller en styrespind, eller en trækaksel, så er det nøjagtigt de samme. Der, hvor det bliver lidt sværere at skelne forskellen, eller se forskellen, er fra version 2 til version 3. For der er det faktisk plastikreservelinjen, der er lavet om. Og måden, man finder ud af, om man har en version 2 eller version 3 på, er... Ja, man kan jo se her, elektronikken er faktisk det samme. Prøv at holde her igen, Sebastian. Elektronikken er den samme, så det er den samme sorte motorkøler, det er den samme fartregulator, det er den samme servo. Så det er svært at se forskel med øjnene. Det eneste, man lige kan spotte efter, er faktisk herude ved hjulet, om du har Boogie'en eller Monster Truck'en. Hvis der sidder en skrue i, så har du en version 3. Så her kan du se, det er en version 3, så sidder der en lille skrue i, og det gør der faktisk også på undersiden hernede. De store forskelle på version 2 og version 3 er faktisk inde bagved. For hvor version 2 er født med sådan nogle bronzebøsninger, så er version 3 født med rigtige kuglelejre. Så hvis man kigger ind i styrespindlen herinde, altså her hvor den drejer, så kan man se, at herinde sidder der sådan en kover-bronzefarvet bøsning. Og det gør der både på for- og på baghjulet. Hvor version 3 faktisk er født med rigtige kuglelejer. Sebastian, prøv lige at skrue for- og baghjul af version 3 bilen derovre. Så den her, den er født med sådan nogle bronzebøsninger. Det er version 2'eren. Og version 3 har faktisk fået, som jeg sagde tidligere, rigtige kuglelejer. Og der er selve udskæringen og udformningen på styrespinden ændret en lille smule for at kunne passe de her kuglelejer. Så hvis man har en version 3 bil, hvor man kan se... Tak for det. Hvor den har de her kuglelejer herinde, jamen så er det rigtig vigtigt, at man bestiller version 3 reservedel. Og de minder meget rigtig meget om hinanden og har næsten samme nummer. For eksempel så hedder motorgearne til version 2, de hedder 12602. Og hvis man tager motorgearne til version 3, så hedder de 12602R. Så forskellen på version 3 og version 2 dele er sådan en lille R ude i enden. Og det er altså ret vigtigt, at man lige tjekker, om man har en version 2 eller version 3. Så hvis man får knækket en bærearm eller en styrespindel, jamen så skal man bestille de her version 3 dele.
Så tjek din bil, hvis den har bronzebøsninger ude ved hjulene, og sort køleelement på motoren, og et sølv køleelement på fartlæseren, jamen så har du en version 2. Hvorimod hvis den stadig har den sorte køleelement på motoren, og det sølv køleelement på fartlæseren, men har kugleje herude, og en lille skrue, der er skruet i her i toppen og i bunden, jamen så har du en version 3, og så skal du bestille version 3 reservedel. Kan du godt se forskellen? Kan du se forskellen på kugleje og bøsninger der? Ja, det kan man godt, men ikke sådan... Hvad er forskellen? Kan du se det her? Farven blandt andet. Ja, farven, ikke? Jo. Og så kan man godt se, at den er skåret en lille smule anderledes, eller støbt en lille smule anderledes i stumpen. Ja. Så den ser ligner rigtig meget, ja. Men den er en lille bitte smule forskellig, og man kan faktisk ikke bruge version 2 og version 3 styrespindler. Nogle af reservedelene er det samme, men hvis du har en version 3-bil, så skal du sørge for at bestille de reservedel, der hedder R eller version 3 til sidst, ikke?